Når du har opdateret eReolens app, vil du kunne se, at den øverste menulinje ser lidt anderledes ud. Du har som altid mulighed for at sætte bogmærker ved at trykke på stjernen. Du kan også se en oversigt over de bogmærker, du har sat. Og du kan som sædvanligt tilgå indholdsfortegnelsen, hvis du ønsker at springe frem eller tilbage i bogen. Som noget nyt kan du skjule redigeringsfanen ved at tappe let en gang på din skærm. Hvis du tapper en gang til, vil redigeringsfanen igen komme frem. De nye features til justering af teksten finder du under tandhjulene, hvor du nu har mulighed for at zoome mere end tidligere. Faktisk helt op til 5 gange normalstørrelsen. Du kan også ændre lysstyrken i selve appen. Som noget nyt er der desuden mulighed for nattilstand, der ændrer baggrundsfarven fra hvid til sort og tekstens farve fra sort til hvid, så det for eksempel er mere behageligt at læse bøgerne om aftenen. Hvis du er ny bruger af eReolens app, kan du også se vores video Sådan bruger du eReolens app, som du kan finde via den grå hjælpboks på eReolen.dk og på YouTube. God fornøjelse med eReolens app.